Hvad skriver du, Lise? Skriver Louise natkanten er lækker, og alle drengene. Ja. Lille. Godt, det kan mit tastatur. Nej, jeg har på sådan et. Hende. Ej, det er så flot. Hvad har du skrevet? Jeg har skrevet, Louise natkanten er lækker, og alle drengene er vilde med hende. Udrups. Det kan du ikke. Ej, det kan jeg godt følge lidt. Hvad skal jeg så skrive? Så skulle mande have dækket. Hvordan er jeg stor? Hvor vil jeg klare? Det ser forkert ud. Hvis man nu ikke kunne se, at der var en computer, ikke? Signe, nu skal du høre. Jeg skal ikke forbi det. Nanne er jo også lækker. Skal jeg det se? Awesome. Nej. Det smager godt. Det er din mor, der sidder og klasker i det der tastatur. Ej, okay. Hvordan får jeg